Velkommen til endnu en episode af julekalenderen, hvor dagens gæst, det er Isabella. Hun kommer også til at være med i nogle andre videoer på et eller andet tidspunkt, men i dag, der har vi faktisk en stille og rolig video, hvor vi skal være slave for Isabella. Hun skal ned og købe julegaver, og vi skal med. Og det er mandag, så det er en lidt skør dag at gøre det på, men det er fordi Isabella er fri. Og ja, så har jeg jo taget fri, men skat, hvem skal vi ud og købe gave til? Vi skal købe gave til hele min familie. Det er helt stort race igen i år. Ja. Så det er alle mine 4 søskende og min storebror gange 2 og alle mine 4 forældre. Mm. Og den her video er optaget i slutningen af november, så jeg har ikke nogen penge til at købe gaver for. Det må blive i næste måned. Det kan være, det kommer med i en anden video. Det tvivler jeg lidt på. Men skat, du har allerede købt en julegave. Jeg har købt en gave til dig, ja. Du har købt en gave til mig, og den har jeg fået lov til at få allerede. Meget tidlig julegave. Ja. Og det er, fordi jeg skal bruge den. Og fordi det var noget, jeg gerne ville have. Men vi har slet ikke åbnet den endnu. Og jeg kan afsløre, at der kommer en video også, hvor man får lov til at se lidt af den i aktion. Okay. Så de ser næsten allerede helt beskidt ud fra starten af. Men det er jo sådan, de ser ud. Ja. Nye Adidas Special. Jeg var til min første fodboldtræning indendørs for 2 uger siden. Og de gik sgu i stykker, dem jeg havde før. Jeg kan huske det mig selv. Jeg havde nogen på et tidspunkt, hvor jeg havde farvet lidt på og sådan noget og skiftet snøre på. Det kunne jeg godt finde på at gøre på et eller andet tidspunkt. På dem. Det kan jeg da godt. Men jeg har lige købt dem til dig. Ja, men de er fede. Tak for det, skat. Min første julegave i år, ud af 3. Så kom on. Men ellers så skal vi egentlig bare lige drikke vores morgenkaffe færdig. Så skal vi til Svendborg, og så kommer I til at se en masse dernede fra. Måske vi tager ud og spiser et eller andet, eller Isabella hun foreslår at tage på café og drikke en kop kaffe, som koster 80 kroner. Den idé er jeg ikke så meget til, men det må vi... Men så snakker vi om noget frokost måske. Frokost måske, ja. Hvis man kan finde et sted, hvor jeg kan lide noget. Tænk, folk gør det her hver gang de skal lave video. Det skulle da fucking træls at skulle køre bil og så hoppe ud for at hente til kameraet og sådan noget. Artlist.io. Så sidder jeg lige herinde i bilen og holder varmen, mens Isabella står ude i kulden og ordner parkering. Det er altså sådan, det skal være. Kan du vide, hvor lang tid jeg skal sidde her og filme hende, før hun sådan bliver sur over, at jeg ikke kommer ud? Jeg må altså bare sige, at jeg synes, Svendborg er en fantastisk by. Jeg tror, de bedste år i mit liv, jeg boede hernede. Skal vi se, om vi kan finde Isabella? Så ikke mange fine ting, der er herinde. Jeg tror aldrig, jeg har været herinde før. Skat, hvordan kan du finde rundt herinde? Det er jo en labyrint. Ja, men det er en labyrint. Hvordan? Du skal bare følge labyrinten, skat. Så ender man ude i gangen til sidst. Det kan du sagtens sige. Men jeg kan ikke umiddelbart se den kalender, jeg gerne vil have. Nej. Nå skat, du er i krise. Ja. Hvad sker der? Jamen, man kan ikke få det, som min søster skal have, og jeg aner ikke, hvad min anden søster skal have. Så det går godt. Så det går rigtig godt. Det er 3. butik, vi har været inde i. Vi har ikke købt noget. Nej. Til gengæld så står vi og kigger på de ting, som vi altid får af mine bedsteforældre. De køber altid det her. Og det er super dyrt. Der har vi Sådan en lille træhund her. 500 kroner. Ja. Nå, men hvad er planen så for nu af? Jamen, vi skal finde noget til min lille søster. Ja. Og vi skal finde noget til resten. Vi må finde ud af, hvad der sådan giver mening. Så nu skal vi i gang nu måske? Det håber jeg da. Okay. Nu er vi altså kommet til en rigtig butik. Prøv lige at se her. Man kan købe tryllestave. Dumbledores tryllestave. Malfoy. Man kan købe Fortnite-figurer. Den der fisk, som ser mega sjov ud. Man kan købe en Dobby. Se, nu er vi jo det rigtige sted. Måske jeg er blevet for gammel. Fortnite. En bil, åbenbart også. Mere Harry Potter. Så kan man købe Stormvind. Tænk, Harry Potter stadig er så populær. Kan jeg vide, om det er på grund af... Hvad det hedder? Hogwarts Legacy. Du kan også købe Edderkoppen. Isabella, hun kigger efter børnebøger. Jeg har fundet nogle meget federe bøger. Prøv lige at se. Verdens 100 bedste fodboldspillere. Og så er der en bog om Sadio Mane. Og Haaland. Og nogle andre spillere måske også. Spændende. Fodbold verdensrekorder. Skriv lige en fodboldrekord ned i kommentarfeltet, som I synes er random. Artlist.io.
vil lige fortælle os, hvad der sker over på den her mega sindssyge hylde. Ja. Tror du ikke, Luca han ville blive glad for sådan en kæmpe bamse dernede? Jo, du giver bare 250 kroner. Ja. Han er altså ikke rigtig om bamse, jo. Jeg vidste slet ikke, Pokémon stadig var så populært, at det havde sådan en helt segment for sig selv. Du skal ønske dig noget af alt det her. Hej træner! Velkommen tilbage til Pokémon-universet. Jeg kan læse dine tanker og gætte, hvilken Pokémon du tænker på. Du skal bare se Pokémon for dig og svare på mine Sjovt. spørgsmål. Vi har været i Svendborg i en time nu, og du er på tavlen. Du har købt en gave. Du har købt lige så mange ting til dig selv, som du har købt til andre, so far. En gave. Så skal vi hjem nu? Nej, vi er slet ikke færdige. Så har jeg fået en ny hue. Det er flot. Der står glædelig jul. 50 kroner for det her. Den kommer I nok til at se mere i løbet af julekalenderen. Det er i hvert fald planen. Hvad skal vi nu? Vi skal videre. Nå, Jeg gider ikke mere nu. heller ikke mig. Vi har simpelthen fundet den sødeste julegave til Luca. Sådan en lille løvernes kongesæt her. Nej. Det kan man jo ikke stå for. Problemet er bare, det er 12 og et julesæt også. Det er 12 til 18 måneder, hvilket vil sige, at han vokser ud af det om 2 måneder. Lige om lidt. Så spilder 200 kroner. Måske. Men Skal du købe så må vi håbe, den næste også skal have det. Vil bruge det. Ja. Håber den næste også er en dreng. Hvad? En pige kan da også godt have derpå. Hvad mener du? Ja. Diskriminerende, synes jeg. Vi ledte egentlig efter noget Pokémon. Det var det, jeg havde tænkt mig at give ham. Men det tror jeg ikke, de har her i butikken. Og jeg gider ikke til at købe på nettet. Så jeg ender sgu med at bruge 200 kroner alligevel. Det var også mig selv, der betalte for hugen. 50 kroner. Så ja, nu har vi simpelthen fundet det, som jeg egentlig ville give ham. Sådan en Pokémon-trøje her. Skal du have den til ham i stedet for det? Hvad koster den? 200. Jeg vil egentlig have givet ham de her 4 t-shirts, fordi der er en med Pikachu, og selvfølgelig Charmander, Bulbasaur, Squirtle, men de er kun i 2 til... Var det 2 til 4 år? Nej, der står sgu da 1,5 til 2 år her. Nå, så er det da bare sådan en. Ja, 92 står der. Og hvad koster den? Så kan han passe lige om lidt. Skal jeg virkelig købe det hele til ham? Nej, det behøver du ikke. Men det er sådan 4 t-shirts. Det er da mega cute. Det er jo langarm t-shirts. Prøv lige at rate den gave i det 1-10 nede i kommentarfeltet. 300? Ja, men der er jo også 4 trøjer. Ja, det er t-shirts, ikke? Nej, det er langarmet. Langarm. Kæft, mand. Min lille Pokémon-fan skal han blive. Artlist.io. Får du lige en juice? For en juice. Fra Bobs Juice. Hvad er status med julegaverne? Det er, at vi er sikkert noget halvvejs. Hvad? Du fik til at lyde som om, vi kun mangler at købe sådan 2 gaver. Mangler at købe til far, Carina, Rasmus, Josef. Men dem, der ikke har nogen ønsker som Rasmus, der kan jo ikke købe det. Nej, men det er stadigvæk træls. Vi har købt virkelig meget. Prøv lige at se. 2 fulde poser. Så jeg tænker, vi snart er færdige. Jeg håber på, at vi snart er færdige. Jeg ved, vi snart er færdige. Men lige nu, der leger vi Instagram-typerne og sidder på sådan en juicebar. Så sidder vi ude i den lille bil igen. Og hvad er klokken blevet? Den er 20 minutter i 2. Nå, så 3,5 timer i Svendborg, og vi fik næsten ordnet det hele. Noget meget af det i hvert fald. Ja, så skal vi lige købe nogle online, og så skal jeg ud og købe gaver næste måned, når jeg har nogle penge igen. Vi fik lige handlet også, nu skal vi hente Luca, og så tænker jeg faktisk, at vi lige skulle slutte af på sofaen, som vi startede også. Det tror jeg, det kunne være meget hyggeligt. Så vi ser, om Luca kan lade kameraet være. Det finder vi ud af. Men for nu hjem til Ryslinge. Nej! Står I stadig her, imens vi har været væk? Og her der vil jeg altså lige sige og undskylde, eller jeg vil ikke undskylde, jeg vil bare lige forklare. Grunden til at jeg holder så skævt her, det er altså ikke fordi jeg er mongol til at parkere, det er bare fordi at der skal kunne komme en barnevogn rundt om, og vores indkørsel her er meget, meget lille. Så vi bliver nødt til at holde skævt. Men alle, jeg nogensinde har haft besøg af, de har sagt, at jeg er verdens dårligste til at parkere bil. Selvom det nok er det modsatte, jeg er nok en af verdens bedste. Lad os få lukket af for den her video. Så er vi hjemme fra handletur og sidder med kaffen igen, ligesom vi gjorde i morges. Vi har fået hentet dejlige lille Luca, så vi lige kan hygge lidt med ham. Jeg skal ind og arbejde lige om lidt, så ikke fordi der kommer til at være så meget fri i dag. Så må vi se, hvornår jeg får tid til at købe julegaver, om du får nogen i år. Hvad ønsker du?
Jeg har en hel ønskeliste, som du bare kan vælge at vrage af. Hvad står der på den? Der står mange forskellige ting. Skal jeg finde dem? Jamen, du kan lige nævne nogle af de ting, du kan huske i hovedet, ellers så ønsker man sig det vel ikke rigtigt. Jo. Jeg skriver det jo netop ned, fordi så er jeg fri for at have det i hovedet. Men du glemmer, at du ønsker en kaffemaskine, nogle striktøjer, en cykelhjelm og Music licensing reimagined. nogle kogebøger. En med kage og en med nemme aftensmadsretter. spændende, var. Ja, Nå. og en airfryer og øreringen. I må lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, jeg skal købe til Isabella i julegave. Det skulle I gerne kunne nå. Ørering. Og så husk... Undskyld. Ørering. Og så husk at smide et like på videoen, se alle de andre afsnit af julekalenderen. Jeg har ingen idé om, hvilken dag den her kommer op på, men helt sikkert sådan tidligt, kunne jeg forestille mig, fordi for lige at komme i julestemning. Men masser af afsnit nu, venner. Tak for i dag, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej.